Yes. Ja, det var så anden gang, vi holdt vores cirkus i Lev Horsens regi. Og anden gang havde vi besøg af Cirkus Trapez, som viste nogle af de ting, som de optræder med. Og der har vi så haft besøg af dig, Thomas. Thomas, du sidder i Folketinget. Du bakker hen og hjem, så har du også været så vidt flink og donere en præmie, du har fået fra Hjerteforeningen. Og det er vi jo mægtig glade for, fordi det er et bidrag som det her, der er med til, at vi kan lave en forestilling, som det vi har set i eftermiddag. Hvad var egentlig din baggrund for at donere penge til det her formål? Jamen det skal ikke være nogen hemmelighed, at jeg har da gået med en tanke om, hvad det skulle være. At det skulle være til en oplevelse, i stedet for at være sådan noget hverdagsnøde, at det skulle være noget, hvor det var, at folk med udviklingshandicap, de også fik lov til at opleve cirkus, og den oplevelse, det var her. Så derfor, så da jeg talte med jer elev, så synes jeg, at det var noget rigtig godt forslag, at kom med, at vi også kunne være med til at støtte det her. Fordi jeg synes, det er et rigtig godt formål, at man oplever noget, man ikke er vant til, og det giver også livskvalitet. Så det var vigtigt for mig. Helt sikkert, og jeg synes også, man fornemmer den glæde, når man ser blandt publikum, at det er virkelig noget, der glæder på alle niveauer. Jeg synes, det er et rigtig godt sted, så det er også rigtig. Det er dejligt i hvert fald. Ja. Så, men det var sådan, jeg lige vil sige tak, fordi at du er her, og vi er rigtig glade for dit bidrag. Ja, det er rigtigt. Jeg er også rigtig glad for at få været med til at opleve, hvordan der er også mange mennesker, der er glade for det. Ja. Det er også rigtig vigtigt, synes jeg. Det var dejligt. Ja. Tak for det, Thomas. Selv tak.